Ja, så YouTube i det der spil, vil finde noget, der hedder Gasset Prison. Og det her, det er så en ny serie, mig og Anton vil køre. Så det håber I, vi tager godt imod. Og så, ja, det her, det er så vores celle, hvor vi har add til hinanden, ikke også? Yes, og vi, jeg har en cell, og han har en cell, så ja, det er fint nok. Så nu skal vi så ud og mine lidt, og så kan vi købe... Nej, skal vi lige tjekke, hvor BM er, for eksempel? Yes. Det her, det tænkte vi lidt, det skal bare blive en udforsker-episode-agtig. Yes, fordi det er det lidt andet, vi plejer. Ja, det hvis jeg siger det. Sådan navn. Jeg tror, der er noget ben. Au. Push mig. Fuck, han har sgu iron gear, mand. Ja, nemlig. Han har iron gear. Pussy. Kom. Ej, jeg er dum. Kom. Vi skal videre, vi skal 5 B. Run, okay. Nej, hvor en... Nej, hvor en klam. Det har vi ikke tid til. Han kommer, Anton. Okay, halv HP. Lige meget. Lad os bare gå. Ej, det er klamt, hvis Real onkel, han er ejer. Er han? Ja, det tror jeg i hvert fald, det var. Skal vi lige prøve at finde VM? Nej, BM, undskyld. Jeg ved ikke helt, hvor det er, men vi kan prøve at... Du er inde ved de normale celler, kom. Jeg tror lidt, det kan være hernede med det program. Ja, det tror jeg. Lige det. Derhen. Der er et eller andet. Helt nede i bunden, måske. Det kan også være inde i en flækket celle, måske. Okay, der er mange celler, åbenbart. Ja, man skal gå langt. Er der flere? Hvis der er flere, så tror jeg altså ikke, den er helt andet. Der er den ikke. Gå bag trappen, måske. Jamen, vi kan også bare sige, at vi klipper indtil vi har fundet BM. Vi klipper lige til, at vi har fundet BM. Så har vi fundet det, og det er herom. Det er ham der voldhacker, han er lige flækket spil. Ja, undskyld. Hvor er det her, eller hvad? Ja, herom. Ja, så følger Adam selvfølgelig efter os. Så nu kan vi lige få en berek af det, han hacker. Hvor er det meget? Okay, vi skal lige væk. Vi skal fange lige væk. Au, han jumper ned. Prøv at se. Han så det drejbagsen. Ja, jeg kan prøv at se. What? Man kan ikke engang ramme ham. Men yes, nu har vi BM, så... Ja, nu skal vi bare ned og købe seeds og alt der, så... Ja, og det vil vi gerne lige kunne gøre, uden at ham der han kommer. Og voldhacker. Ja. Det har han... Tror jeg. Burde det gerne være. Der er ham der Adam igen, han døde af en dirker, tror jeg. Ham der voldhacker, han døde? Ja, men der er en dirker hernede, så det er sådan lidt... Jeg tror VM det her hen. VM det her. Ej, der er ikke PP, herhen. Sådan. Okay. Sælges. Det kan sælges for en seed. Shit, mand. Weed. Jeg tænker, vi først skal have et dirt og et weed. Nej, et seed. Water bucket, den kan svare. Hvis du køber dirten, så køber jeg seeden. Jeg har kun råd til 2 dirt. Jamen, så køber jeg et seed. Jeg har ikke engang råd til et seed. Okay, nej, skal jeg bare også købe dirt, så? Yes, bare gør det. Det er sådan lidt noget lort. Kom, så kommer man op her, tror jeg. Kom. Fuck, løb! Nej! Nej, stop. Stop. Vi spørger, vi har en team. Rigger. Team. Vi rigger. Wow, ham der, han er ude. Ej, fuck. Det er irriterende. Vi kan ikke komme væk. Skal vi tage chancen? Ja, tog nu. Bare løb. Er du med? Så lige fast i noget cowboy, men jeg er med. Yes, jeg er med. Hurtigt væk. Det er jeg også. Kom her. Så kan bare vi sætter det i din celle nu. I starten. Ja. Her, sæt det der, og sæt der. Okay, så hvis vi... Her, prøv lige komme. Så skal vi vel... Vi skal have dobbeltdoor i, så vi skal have sat en ting her.
Ja, men vi skal lige hakke... Vi har dobbelt chest her. Mm. Det var fedt. Har du Skype? Var der en, der skrev? Det er en for Elite. Ja. Men really. Okay, vi skal lige videre. Er det hen? Nu skal vi hente en pickaxe, som vi ikke har råd til. Jeg suicider lige. Og så finder jeg lige... så køber vi lige en pickaxe, så er det fedt. Jeg er ikke særlig høj på mad. Så. Det er ikke nemlig, eller ikke... Okay, jeg flækker ham med Sofie der med hånd. Hvor var, hvad hedder det? Jeg flækker Sofie med hånd. Hjælp. Gør du? Pas på! Nej! Nej. Rip. Jeg blev isået. Nej, hvor lang tid? 5 minutter. Jeg klipper lige til, at jeg er ude af ISO. Og så er vi tilbage, og nu skal vi bare hen og mine lidt. Han er røget ud af jail nu. Ja, det var lidt dumt, det jeg gjorde sidst. Men, og så er vi sådan døde nogle... Vi er døde nogle gange og sådan noget, så det er sådan lidt uheldigt. Men vi fik ham her, Kim Black, han er ordentligt sød. Han gav os lige nogle pickaxes. Ja, han er sød nok. Ja. Så det er fedt nok. Nu skal vi bare lige ind og mine færdig, og så... Og jeg vil råde til... Skal vi have råd til? Jeg vil råde til at join den her server. Den er i hvert fald ekstremt fed af min mening. Og jeg glæder bare til B for det. Så rimelig meget til B faktisk. Gør du ikke også det? Jo, vi skal bare lige have en god start. Det er sådan, det skulle ikke gå så godt lige her til at starte med. Vi skal bare mine en hel del, og så skal vi bare have noget en farm op at køre, så kan jeg gå ekstremt hurtigt med og komme op. Hvis vi bare høster aktivt, og det skal jeg nok sørge for at gøre. Men fra min side af, så kan jeg starte en strandet-serie, hvis I skriver ned i kommentaren. Ja, det må du gerne, fordi ja, jeg spiller meget på strandet, og jeg vil selvfølgelig gerne optage noget til jer, hvis det skulle være. Men nu skal vi bare handle om den her server. Ja, og den server, den er faktisk rigtig god, fordi altså, den er retfærdig, synes jeg. Jeg har ikke set noget abuse indtil videre. Nej. Udover der er nogen, der skrev i chatten, at der var en eller anden, der abusede. Så yes, de er så okay søde han. Ja. Der er faktisk mange, der giver os ting, og ham der Ralle, der ham tror jeg faktisk godt, jeg kender. Ja. Jeg er ikke sikker. Ja, det tror jeg faktisk. Du kender også så mange inden på Minecraft. Jeg ved alle. Det er sådan ordentligt typisk. Jeg er snart hugget. Jeg har hugget en stack og sådan 10 iron. Yes, jeg tror jeg går op og sælger sig. Yes, det skal ikke tage ned i chatten nu. Nej, hvad er det for noget, en ejer skriver? Yes, det klipper vi lige ud, yes. Ikke skrive sådan nogle ting. XD. Det skal I lade være med at... det er sådan... Ja, det er uheldigt. Og undskyld hvis lyset fucker, det er så Sea Lanterns, der er pisse irriterende. Skal man? Okay, jeg kan godt. Nej. Nu skal vi hen i shoppen. Hvor er det shoppen er nu? Det kan jeg til, eller jo, godt huske det, jeg står nu. Ja, okay, jeg kommer. Men, yes. Kan jeg få en af stack? Og som sagt, like, så laver vi en ny episode. Ja, 5 likes, så det kommer der en ny episode. Og det tror jeg godt, vi kan. Ja, jeg tror nemlig også godt, vi kan. Han der, og undskyld hvis jeg lige lagger lidt lige nu, det er mit net, der fucker. Yes, det gør det ikke, men det skal bare klippe ud. Ja. Okay. Rolig. Ja. Nu har jeg har så hvor mange penge her så nu? Jeg har 173, men... Ja, det er fint nok. 200 eller andet. Fint nok.
Lad os flække ham der løber hen til Så siden. Ham der Sofie der. hvad skal vi? Ja. Altså, der er ikke sådan, der er ikke sådan vildt meget at lave lige nu, men det kan være, at vi gør meget off-cam, så... Ja. Og så har vi farm. Yes. Og jeg tror, vi skal vel også til at slutte episoden af. Ja. Den skal da ikke blive alt for lang, fordi... Nej, skal vi lige gå ind i din, så Yes, vi kan bare slutte den af her. Og Yes. vi vil bare sige mange tusind tak, fordi I er med, og smid et like. 5 like, så laver vi en ny episode. Og hvis ikke, så gør vi nok alligevel. Vi vil bare sige hej Yes. hej. Så følg jo.